Nu tror jeg, at Nadja og Brian er på vej. Kom ind for, når har du Nemo med? Jamen, jeg vil gerne holde ham. Okay, her. Nå, hej skatten. Mwah. Mwah. Og ikke engang. Okay. Kom ind for. Hej, er Amalie sikker til? Må ikke Amalie sikker til? Nej, undskyld, så gør du. Hej, spise. Kom ind, far. Hold lille, hold lille. Og hvor er min anden svigersøn hen, Jackie? Det ved jeg ikke. Nå, jeg tror også, han kom. Er du slukket af? Nej, det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke på. I har været på bakken igen. Og vil jeg prøve den der med tipser? Hvad var det for en? Den der, hvor vi kaster bold. Så du fik klokken med? Nej, ikke den. Den der, hvor vi kunne vinde tasken. Nå, en pose chips? Ja, så vandt jeg hele tasken. Første runde. Ej, du er altså god. Altså, så, der er ikke nogen som dig, der kan kaste. Så gik vi en runde. Og så var han ude og holde pause sammen. Jeg var spillet med mig, og kun blev spillet en gang. Ja. Så spiller vi igen, så vandt jeg hele tasken. Ej, det er løgn. Ja. Det er min svigersøn, ham der. Ej, var du god. Ej, I er så gode til at kaste, Nadja. Hvad skal jeg have din læge? Når det er ikke læftet. Det er mig, der har kysset hende. Det er min datter. Nej, ikke klovene, det var de der chips. Det var den der pose med chips. Det var den der hele kassen i første runde. I første runde? Så gik vi en runde og gik nogle timer. Ja. Så holdt han pause om der. Så var den anden, så gik jeg lige over vandet. Okay. Det er altså rimelig sejt. Er det ikke 2.000 point, man skal have? Og jeg fik 850 i første runde. Ej, det er altså sejt. Jeg ved, hvor svært det er at ramme ind de huller på bakken. Og Brian har vundet en hel pose med chips 2 gange til Nadja. Nej, Nadja. Og du elsker chips. Og det skal du ikke sige. Det skal så ikke sige. Så skal det betale, så det skal ikke sige. Ja, der er 9 poser. 9 poser? Ja. Jamen, kom ind så. Til en 20 stykke eller sådan noget. Så vi kan hygge med varme veder. Ja. Det er sjovt. Åh, Amalie, er det dejligt, Nemo er med. Hva? Er det dejligt, Nemo er med. Tag bare op. Hvorfor går vi se? Jamen, det gør ikke noget, de 5 minutter. Det gør ikke spor. Ja? Ja, men det er også fordi, det er helligdag i dag, ikke? Så der er mange, der er fri. Nå, du elsker Nemo. Kan Nemo se sig selv? Kan han se sig? Ja. Nemo. Ej, undskyld, Nadja, er du okay? Nu har jeg ikke så fint med mere. Okay, jeg stopper. Hvad har du fået, Nadja? Har du fået hund? Nej, hun har ikke fået hund. Vi har en hund. Og nu skal vi til at spise, så nu slukker vi.